Hej alle sammen. Jeg hedder Louise. Har du interesse for politik? At Danmarks tætteste svar på en nationaldag garanterer noget for dig, nemlig Grundlovsdag. Siden den første grundlov blev indført, har man fået en ny grundlov to gange. Alle tre dateres 5. juni, hvilket med god grund stadig er datoen for Grundlovsdag i dag. I denne lektion kommer du til at lære, hvordan danskere fejrer Grundlovsdag. Ved du, hvilket år den første danske grundlov blev indført, 5. juni? Vi viser dig svaret i slutningen af denne video. Grundlovsdag fejres hovedsageligt med politiske taler ved grundlovsarrangementer rundt omkring i landet. De forskellige partiledere og andre ledende politikere har dermed mulighed for at aflevere deres budskaber og diskutere aktuelle politiske problemstillinger yderligere denne dag. På grund af årstiden afholdes grundlovsarrangementerne ofte udenfor på store græsarealer, så der er plads til både en talerstol og tilskuere, som møder op for at høre talerne. Disse omtales ofte som grundlovs- eller friluftsmøder. Da grundlovsdag både er en national mærkedag og ses som en fejring af demokratiet, udvikler mange grundlovsarrangementer sig også til grundlovsfester efter talerne. I gamle dage blev der endda afholdt valg, så ikke kun de politisk interesserede kunne deltage, men derimod alle. I dag er det efterfølgende bal blevet indskrænket til øl, vand, kaffe og kage og andre snacks, men folkefeststemningen kan stadig tydeligt mærkes. Selvom grundlovsdag ikke længere er en lovbestemt halv fridag, er der stadig en del arbejdspladser, som alligevel vælger at holde lukket og give deres ansatte den halve fridag. Man skulle måske tro, at det var for at gøre det muligt for interesserede medarbejdere at deltage i grundlovsmøderne rundt omkring, men det er langt fra alle, som er lige engageret i den politiske dagsorden. Så i stedet nyder de bare at få tidligt fri, så de kan nå at komme ud i sommerværet og mærke lidt til følelsen af fællesskab. I nogle få by- eller ø-samfund pynter man biler, cykler og andre køretøjer med dannebrugsflag i anledning af grundlovsdag. Men det er mere undtagelsen end reglen at fejre dagen på denne måde. Og nu giver jeg dig svaret på den tidligere quiz. Ved du, hvilket år den første danske grundlov blev indført 5. juni? Den første danske grundlov blev indført i 1849. Derefter blev en ny grundlov indført i 1915 og så igen i 1953. Med grundloven i 1915 fik kvinder valgret, og grundloven, som blev indført i 1953, er den gældende grundlov i dag. Hvordan var denne lektion? Lærte du noget interessant? Hvis tale vil du helst høre grundlovsdag. Skriv en kommentar til os på danishclass101.com, så ses vi i næste lektion. Hej hej!